Kære alle, velkommen endnu en gang til sprogforståelse. Til det her forløb i dag og til jeres timer i den kommende uge skal vi arbejde med sætningsanalyse, og vi skal arbejde med en introduktion til sætningsanalyse. Først og fremmest skal vi finde ud af, hvad er egentlig sætningsanalyse? Jamen, sætningsanalyse, det handler om struktur. Det handler egentlig om det fundamentale element, der ligger i at kunne beskrive sprog. For at forstå et sprogligt udsagn, skal man simpelthen vide, hvordan en sætning er struktureret og sat sammen. Jeg har givet et par eksempler her, så I kan prøve at se på, hvad den egentlige forskel er. Vi har for eksempel den første her, der hedder, vi spiser børn. I forhold til, vi spiser børn. Men den første har vi børn som et direkte objekt, og i den anden, der har vi sat et komma ind, så vi også indikerer en form for pause. Og vi gør også nogle børn opmærksom på, at der sker et eller andet, så vi har også noget mere kontekst på her. Det andet eksempel er for eksempel, det er et mindre pænt selskab. I forhold til, det er et mindre pænt selskab, vi har med at gøre. Den første opremser selvfølgelig nogle adjektiver, hvorimod den anden, det lægger sig fuldstændig til selskabet. Så vi har altså to forskellige sætninger igen. Hvis vi går ind og kigger på selve princippet for sætningsanalyse, så kan man sige, at et andet eksempel, vi har et princip, det er, når man læser en tekst, så kommer man frem ord for ord. Vi læser fra venstre mod højre, en struktur, vi alle kender. Men når vi skal analysere sætninger, så gør vi tingene en lille smule anderledes. Når man analyserer sætninger, så kommer det frem efter et andet princip. Man går nemlig her trinvis frem. Vi kigger på de forskellige led, og vi betragter de her led som en del af en større helhed. Det er altså struktur og sammenhæng, som er interessante, og det er også dem, som vi benævner syntaks. Altså sammenhængen og den passende sammenhæng mellem de enkelte led. Så kan vi tale om, at vi også kan opdele en tekst i afsnit, som kan analyseres i perioder. Her kan det fx være adskilt af punktum, spørgsmålstegn, udråbstegn. Og alle de her særskilte led kan vi så også analysere netop som sætninger. Når vi kigger på de syntaktiske led, som I jo sikkert kender rigtig mange af, jamen så har vi jo vores verballed, vores subjekt, vores objekt eller gensatsled og vores indirekte objekt, nemlig vores hentydsled. Man kan spørge på forskellige måder for at finde de her forskellige ting. Og der er også nogle enkelte ord, vi kan bruge til netop at hjælpe jer med det. Hvis vi kigger på verballedet, så kan man tale om, det er jo handlingen, det er det, der gør, der sker noget med sætningen. Og vi har også allerede slået fast tidligere, at uden verballedet, så har vi heller ikke nogen sætning. Så kan vi tale om subjektet, og når vi kigger på subjektet, så kunne det fx være, Jørgen spiser en and. Hvem spiser? Det gør Jørgen. Og sådan kan man bruge de her forskellige strukturer til at identificere de enkelte led. Jeg har givet et andet eksempel. Her er det, ninjaen giver manden en kastestjerne. Hvem giver manden en kastestjerne? Det gør ninjaen. Og hvad giver han? Han giver en kastestjerne som et direkte objekt. Og hvem får kastestjernen? Det gør manden, som er modtageren. Og han er derfor det indirekte objekt, eller vores hentydsled. Udover dette kan man så se på, om sætningen indeholder subjektsprædikater, objeksprædikater og verbialer. Og det vil jeg komme ind på med timen. Når vi kigger på verballedet, så det jo er sætningens kerne, så kan vi se på, om vi har det, der hedder et simpelt verballet eller et sammensat verballet. Er der et enkelt verbum, så kalder vi det et simpelt led, og har vi flere, så kalder vi det et sammensat led. Jeg har givet jer nogle eksempler her. Lord Bentner spiller ganske sjældent fodbold. Der er kun et verbum, altså et verbalt led, og i det her tilfælde er det spiller, som også tilmed står i nutid. Jeg elskede grammatik i skolen er et andet eksempel. Her har vi elskede som datid, og vi har også en endelse, der viser os det datid, og ingen andre verber i den sætning. Hvis vi kigger på de sammensatte led, så har vi babyen har spist resten af lavkagen. Vi har morderen havde kæmpet imod i lang tid, og jeg vil helst aflevere opgaven senere. Alle disse led har flere verber i sætningen. I den første har vi har spist, som er en perfektumform, hvor vi har som hjælpeverbum. I den anden eksempel, der har vi havde kæmpet, hvor havde indikerer plusquamperfektum. Og i den sidste, der har vi en fremtid med vil, som viser os også en form af hjælpeverbum. Det vi så også skal slå fast her, det er, at verbalets bøjning i tid er således afgørende for, om vi bruger simpelt eller sammensættet. Subjekt. Subjektet er det led i sætningen, som der handler, der bliver eller er et eller andet.
Vi skal også finde ud af, hvordan vi så kan finde det her subjekt. Jamen, typisk er det substantiver eller pronomer, som står på subjektets plads. Det kan fx være personer, ting og begreber. Det, der også er interessant her, det er, at kernen eller forholdet mellem subjekt og verbat er det, vi kalder nexus. Og det er faktisk en forskel i forhold til det, vi kalder kongruens. Så i kongruens, der er det mere det, vi kigger på, det er sammenhængen mellem vores subjekt og verbat i forhold til tal og personer. Jeg har taget et lille eksempel fra engelsk, hvor vi har et eksempel Tom loves Lisa, hvor Tom selvfølgelig tager tredje person ental, vi tilføjer vores s, og derfor er den korrekte bøjning også det, vi kalder kongruens. Subjekt i praksis, jamen der er 2 slags subjekter, vi arbejder med. Vi taler om det simple subjekt, og her har vi et eksempel, der hedder det store blå hus, er et godt nok grimt. Vi har Gabriel, er lige blevet spist af en haj. Der er ikke noget, der kommer før, der er ikke noget, der kommer efter. Det er et simpelt, grundlæggende subjekt. Man kan så have det, der hedder et foreløbigt subjekt, og det er et ord, der går forud for det enkelte subjekt. På dansk bruger vi typisk det og det, og på engelsk, der har vi et ord som der ligger en ninja under min seng, har vi der som foreløbigt subjekt. Og there are 2 killers in the room next door, der har vi der som foreløbigt subjekt. Og selvfølgelig skal jeg være opmærksom på, at der sker noget med vores placering af subjekt. Godt. Det direkte objekt, vores gensagssted, jamen det har kendetegn, hvor det er dem, som handlingen går ud over, eller er direkte rettet mod. Igen har vi eksempler, hvor substantiver eller pronomer typisk står på objektets plads. Og det her tilfælde på objektet også betegner personer, ting og begreber. Og så skal vi huske en anden ting, som vi også talte om, da vi gennemgik verberne. Det var netop, at transitive verber oftest forbinder med et objekt. Og det var her, hvor vi snakkede om transitive, intransitive og kopulative verber. Hvis vi kigger på objektet i praksis, jamen så har vi et simpelt objekt. Ninjaen dansede breakdance med den lille pige. Hvem dansede ninjaen breakdance med? Den lille pige. Så har vi et eksempel her med Lyngby, hvor Lyngby vinder Superligaen i 2017. Hvad vinder de? De vinder Superligaen. Og så kører den så videre. I nogle tilfælde finder vi ud i infinitiv. Og hver gang vi taler om infinitiv, så skal I tænke på det her med at-form. Eller også så har vi ledsætning på objektets plads. Her er der angivet også ved understregning. Den første, ninjaen mener, at han vandt kampen mod Rafael. Der har vi en ledsætning. Og hvis vi kigger på den anden, så har vi Lord Bender lovede at begynde på bænken. For en gangs skyld, der har vi en infinitiv med at begynde. Dativobjektet, som er vores firkant, er det led i sætningen, for hvem handling udføres, til hvem noget gives, eller af hensyn til hvem noget sker. Igen har vi typisk substantiver og pronomer på dens position. Kendetegnet, det betegner ofte en person eller et levende væsen. Eksemplet her markeret med blå, det gav pigen en gave. Og hvem fik gaven, det gjorde pigen, så fremdeles. Igen kan vi vende tilbage til de her ramser, som vi talte om før. Dativobjektet optræder typisk med transitive verber, det vil sige verber, som tager et objekt. Og igen taler vi om transitive, intransitive og kopulative. Kasus, som jo særligt kommer i gang, når I arbejder med tysk. Det kan vi tale om, for kasussprog, så står dativobjektet i dativ. Og igen en masse eksempler, som vi kan kigge på. Jeg vil undlade at udtale de franske og tyske sætninger. Så kigger vi på subjektsprædikater. Eller den vi også kender som omsættelse til grundled. Det er led i sætningen, som udtrykker en ny betegnelse eller egenskab ved subjektet. Det er typisk et substantiv eller et adjektiv, der står på den position. Og subjektsprædikatet er til gengæld ganske nemt at finde, fordi her skal vi blot tænke på de kopulative verber. For eksempel være, blive, vide og så fremdeles, som alle tager subjektsprædikat. Hvis vi taler kasussprog igen, så kan vi tale om, at det står i en nominativ position. For eksempel, han er læge, hvad er han? Han er læge. Han regnes for et fjols, hvad regnes han for? Et fjols, og så fremdeles. Det vi også skal være opmærksom på, at nogle gange kan det godt være svært at skelne mellem subjekt og subjektsprædikatet. Og det der kan være afgørende her, det er placeringen i selve sætningen. Den første er en klassisk, den største attraktion var klovnene. Hvad var den største attraktion? Det var klovnene. Og i den næste, der har vi klovnene var den største attraktion. Der sker altså også en ændring i fokus i de her sætninger.
I visse tilfælde optræder der på subjektsprædikatets plads også en ledsætning eller en udvidet infinitiv. Og igen infinitiv, det var det her med at-formen. Problemet er, at vi ikke har nogen penge. Der har vi en ledsætning, og i den anden, der har vi en klassisk sætning om at rejse at leve med en infinitiv. Objeksprædikatet er det ledsætning, som udtrykker en ny betegnelse for eller egenskab ved objektet. Her står der igen også typisk substantiver og adjektiver. Og igen har vi nogle ord, vi kan bruge til at finde vores objeksprædikat. Vi bruger som kalde, anse for, holde for, regne for, betragtes som, øve. Alle de her tager objeksprædikatet. Og her kan vi så også se, at hvis vi taler kasus igen, så er det akkusativt at tale om. Han kaldte hende sin øjesten. Hvad kaldte han hende? Sin øjesten. Og igen kan vi bruge de her forskellige formuleringer. Adverbialledet, som er det ikke faktisk i folkeskolen noget har arbejdet med som forsorgsled, de ledsætninger, som angiver de nærmere omstændigheder, der knytter sig til verbet. Her ser vi et typisk adjektiv, andet adverbium, med en hel sætning. Og det, der er rigtig vigtigt at huske på her, det er, at de udtrykker tid, sted, måde, årsag, hensigt, følge, aktion og mange flere forskellige udtryksformer. Og meget ofte så kan de stå først eller sidst i sætningen. Det kommer vi tilbage til. De udgøres af verbier, ledsætninger eller sammensatte udtryk, og særligt er der tale om tidsudtryk og præpositionsforbindelser. Når vi taler præpositioner, så var det her, hvor vi kunne huske på boksen med i, på, under, over og så fremdeles. De findes ofte ved at spørge med ord som hvornår, hvor, hvordan, hvorfor. Det er rigtig fint sammen med præpositionerne. Her har vi for eksempel, hver dag møder hun klokken 8. Hvornår møder hun? Kvinden bor her. Hvor bor hun? Og så fremdeles. Det kan også udgøres af en præpositionsforbindelse, der består af en præposition plus en styrelse. Eksemplet her er på lørdag kører han til København, hvor vi både har tid og sted. Derudover kan vi tale om, at det nogle gange kan fungere som en præpositionsforbindelse, ikke som et adverbialled, men som et underled til et substantiv eller et pronomen. Det vil sige her, i det her tilfælde, direktøren for Aarhus ankommer i aften. Men ankommer i aften, det gør direktøren for Aarhus, så det fungerer som et underled til vores subjekt. Så skal vi tale om konjunktionaler. Det er her, hvor vi igen taler om vores konjunktioner. Vi kan tale om sideordnede og underordnede. De sideordnede er eller, for, men og de underordnede er da, fordi, hvis og flere andre. Vi kan indikere de her ved for eksempel at sætte en pil horisontalt til højre eller ned. Her har vi nogle eksempler. Drikker du te eller kaffe? Her bliver de sideordnede, fordi konjunktionen eller sideordnet te for kaffe. Så har vi den næste sætning, som er lidt længere. Selvom påkørslen åbenlyst var et uheld, talte politiet med mange vidner, da de skulle føre rapporten, men gør den så sideordnet, fordi vi har en ny hovedsætning. Og igen skal I tænke tilbage på det her med hovedsætningen og ledsætninger. Og det var sådan set alt for den her præsentation, og vi ser frem til at arbejde med det i timerne. Tak skal I have.